Velkommen til Football Rules. Football Rules er lavet af DAFs dommerudvalg og er en videorække om reglerne i den sport, som vi alle sammen elsker. Football Rules er et nyt tiltag på DAFs YouTube-kanal. Formålet med Football Rules er at forbedre regelkendskabet for både spillere, trænere og dommere i Danmark. Vi håber meget, at I vil interagere med os, enten i kommentarfeltet her på YouTube, kom med forslag til forbedringer og til nye idéer, og kom med forslag til nye videoer også. Debatten vil vi også meget gerne have, at I fører videre ind på Facebook i DAFs dommergruppe, som hedder DAF Dommer. Med Football Rules, der vil vi give korte intro i specifikke regler. Vores mål er at gøre det nemmere at dykke ned i reglerne for både spillere, coaches og dommere, og vi vil udkomme med videoer løbende, både i løbet af sæsonen, men også i løbet af off-season, baseret på de kommentarer, som I laver ned i YouTube comments. Jeg håber, I tager godt imod det her, og ellers så ses vi på kanalen.